kvantemekanik og interferens. Jo, det vil vi gerne fortælle her kort om kvantemekanik. Det der er med kvantemekanik, det er, at der er et elektron, men det kan være 2 steder på samme tid. Her har vi et elektron, og her har vi så det samme elektron på den anden side. Men det kan jo ikke passe, fordi der er jo kun et elektron, så ja, den idé duer ikke. Men hvad kan man så gøre, for et partikel kan jo ikke være 2 steder. Så vi prøver lige at viske ud, og se hvad vi så gør. Jo, hvis det nu havde det man kalder for bølgeegenskaber. Se, så vil det kunne brede sig ud på begge sider på samme tid. Se, det er jo smart, ikke? Se, nu er den både der og der. Det er jo super. Så det vil faktisk godt kunne gå, så vil partiklet være både på den ene side og den anden side af den mur, den ikke vil kunne trænge igennem. Så godkendt. Ja. Her så har vi så lysbølgeinterferens. Der hvor lyset er stærkest, er der hvor der er flest bølgetoppe, der mødes og skaber interferenspunkter. Det er meget smukt. Her har vi selv gjort vores forsøg på at lave interferensstriber, og det som du kan se i bunden, det er interferensforstærkninger, også kaldet konstruktiv interferens. Ja. Og som I kan se, så gik det ikke helt så godt.